Hej, og velkommen til den her præsentation af NTG's Q3 2025 regnskab. Det her det er et nyt tiltag, som vi prøver at se, om vi kan få noget succes ved. Og det er egentlig en præsentation af vores regnskaber på dansk, hvor vi vil starte med at offentliggøre de her videoer, som vi lægger på YouTube. Og derudover så vil vi lave en one-pager, hvor vi laver en kort opsummering på dansk, samt et konsensusoverblik og et link til vores konsensus, og en dekomponering af vores forskellige væksttal, både på omsætning, på bruttofortjeneste og på EBIT. Og det vil vi gøre hver kvartal. Og så hvis det er noget, I godt kan lide, jamen så kan det være, at vi videreudvikler lidt på det, ved eventuelt at lave det interaktivt, så man også kan stille spørgsmål direkte. Men her til at starte med, hvor der nok ikke er så mange lyttere, fordi der ikke er nogen, der kender til det, jamen så starter vi stille og roligt ud med sådan en optagelse, der er lavet på forhånd. Derudover så vil jeg sige, jamen, I er jo altid velkommen til at skrive til Nora eller jeg. Vores mailadresse det er ir@ntg.com. Hvis I har nogle spørgsmål, eller hvis I har nogle forbedringer til præsentationen her for eksempel, så vil vi selvfølgelig meget gerne svare på det. Så hvis vi bare hopper ud i det, så er det første slide her, det er en forward-looking statement, så det er egentlig bare en form for ansvarsfraskrivelse, så det må I meget gerne læse. Vi har stadig holdt formatet på engelsk, fordi det er vores selskabssprog, på trods af, at vi er en dansk virksomhed, men vi er også en global virksomhed med hovedsæde i Danmark selvfølgelig også, men befinder os i over 20 lande. Så derfor så bliver vi nødt til at have et sprog, som alle kan forstå. Lad os hoppe videre til næste slide. Det er et slide, jeg nok kommer til at tage med hver gang jeg laver de her præsentationer, bare for at sørge for, at baseline ligesom er på plads, og I ved, hvem NTG er. Og NTG er stadigvæk en ret ung virksomhed. Vi er fra 2011, hvor vi startede med 2 medarbejdere. Den ene Jørgen Hansen, som er vores founder, den anden er Michael Larsen, som startede vores danske forretning op i sin tid. Og tanken bag NTG, det er egentlig at lave en incitamentstruktur, som tilgodeser alle. Så rigtig mange af dem, der ligesom er en del af NTG og leder NTG, er partnere, så de har medejerskab af datterselskaberne og kan tjene rigtig mange penge på, hvis de datterselskaber gør det godt. Og så samtidig så har vi en gruppefunktion, som er meget lean. Vi er meget få, der sidder heroppe faktisk. Men vi sørger så for, at der er en skalerbar platform, altså en stærk IT-platform, der er sat op, som alle kan koble til. Der er marketingsafdeling, der er legal, der er sådan nogen som mig i Investor Relations, som sørger for, at de her mere sådan administrative ting, de fungerer. Men ude i landene, så er det dem, der skaber al profitten, skaber al omsætningen, og sørger for, at vi har en god kundekontakt og dialog med kunder, og sågar også i nogle tilfælde underleverandører. Så det er ligesom den måde, vi er sat op som virksomhed. Så består vi af landevejstransport og luft- og søtransport. Så vi går videre til næste slide. Så kan I også se vores rejse mål på omsætning fra dengang, at vi blev stiftet i 2011, og så frem til nu. Og vi har set en ret massiv vækst. Og det har vi gjort blandt andet ved at vækste mere end markedet organisk, og så ved at købe virksomheder op og så integrere dem ind i NTG. Og nogle af virksomhederne, dem integrerer vi fuldt ind i NTG, så der faktisk ikke er noget tilbage af virksomheden, når vi fortsætter. Men der vil også være mange andre virksomheder, hvor de kommer ind, og så bliver de bare koblet på NTG-platformen, så de kommer ind på vores IT-systemer og skal rapportere via vores finans, så de ligesom kan slippe for selv at have de funktioner siddende i deres entitet, og egentlig bare kan fokusere på at have kundekontakt og sørge for at vækste. Og det er en model, som I kan se på billedet her, har skabt ret meget vækst. Så genererer vi også ret mange penge på den her model, fordi vi ikke ejer nogen af aktiverne selv. Vi er det, man kalder asset light. Og de penge kan vi så egentlig bruge til at købe nye virksomheder. Eller, hvilket vi også har gjort tidligere, at lave aktietilbagekøb, som vi blandt andet bruger til vores partnerskabsmodel. Så når en partner så vil ud af NTG-setup'et, hvilket de kan gøre efter en årrække, jamen så kan de bytte deres ejerandel i datterselskabet til NTG-aktier. Og på den måde så laver man et bytte, så NTG får et fuldt ejerskab over datterselskabet.
Men det kan være, at vi snakker mere om det på en af de fremtidige præsentationer. På næste slide, der har vi vores highlights for kvartalet. Og så kan vi se, så har vi en positiv bruttofortjeneste i begge divisioner. Og det er på trods af, at vi opererer i nogle ret svære markeder med ret meget volatilitet for tiden. På landevejstransporten, der har vi faktisk set siden covid et faldende marked. Det er så begyndt at stabilisere sig lidt nu, men selv for Q3 så var det en lille smule faldende i forhold til Q3 sidste år. Og på luft- og sømarkedet, altså på det man kalder global trade, jamen der har vi set især tarifferne fra USA gå ind og påvirke markedet ret markant. Så det er selvfølgelig også noget, der har påvirket vores tal. Men på trods af det, så ser vi faktisk en fremgang. Den kommer så primært fra landevejstransport for vores vedkommende, fordi det er der, vi er størst, og det er der, hvor vi har det stærkeste fodfæste. De har produceret en ret massiv vækst på over 40%, når man kigger for hele koncernen, hvor cirka halvdelen af det kommer fra opkøb, og den anden halvdel kommer fra organisk vækst, hvilket er ret positivt, især i et faldende marked, og især et marked, hvor vi faktisk ser flere af vores konkurrenter levere et underskud, i hvert fald på landevejstransportdelen. Derudover så har vi indsnævret vores guidance for fuldåret, og det er noget, vi har gjort flere gange i løbet af i år, og det er egentlig fordi efter vi er kommet frem til Q3, hvor vi er nu, så kan vi godt se, at vi forventer ikke, at markedet skulle stige så meget i Q4, at vi vil ligge i den øvre del af vores guidance range. Så det har vi simpelthen valgt at fjerne. Og der kan jeg sige til info, at vi prøver altid at guide efter midtpunktet i det her range. Så selvfølgelig forventer vi altid at ligge inden for range, men når vi så siger, jamen nu opdaterer vi det fra 560 til 590, jamen så er det fordi vi forventer at ligge et sted meget tæt på 575. Og det er det, vi guider efter. Og så kan man selvfølgelig sige, jamen så er der en masse uforudsigelighed i det. Så hvis markedet og vi gør det bedre end forventet, jamen så ligger vi i den øvre del af det range, og modsat hvis markedet er værre, eller vi gør det værre, jamen så ryger vi ned i den lavere del af det her range. Men bare som en god tommelfingerregel, så er det sådan, vi ser på guidance. Hvis vi hopper videre til vores landevejstransportdivision, jamen her der har vi som sagt set et ret svært marked i lang tid. Og ja, vi så faktisk, at der var flere konkurrenter her for Q3, som leverede underskud for deres landevejstransport, men hvor vi går ind og præsterer den her ret flotte vækst. Og noget af det skyldes vores opkøb, DTK, Smart Transition og ITC, men en ret stor del af det, altså halvdelen af det, kommer faktisk fra vores organiske del, så vores underliggende forretning, som har gjort det rigtig, rigtig godt. Hvis I kigger på marginerne, så kan I også se, at der har været en forbedring på alle tre, altså både bruttofortjeneste, eller bruttomargin, conversion ratio og EBIT-marginen. Til jer, der kender conversion ratio, så er det procenten af, hvor meget af bruttofortjenesten, der kommer ned på EBIT-linjen. Da vi købte de tyske opkøb nede i Tyskland, så havde de et andet produktmix, end vi havde i vores underliggende forretning. Så det har været med til at drive bruttofortjenestemarginen op. Men modsat så har de også haft en dårlig indflydelse på vores EBIT-margin. Og det har de simpelthen fordi, at de er ligesom i centret af det der, hvor det dårlige marked er, altså i Tyskland, hvor markedet har været ret svagt i ret lang tid. Så på grund af den eksponering, som vi har fået, jamen, så har vi også en udvandende effekt på vores EBIT-margin. Vi forventer selvfølgelig, at når markedet forbedrer sig, hvilket det typisk gør, fordi vi er en cyklisk industri, så vil vi også se, at vores marginer forbedrer sig. Noget af det, der i hvert fald kan hjælpe her på den korte bane, det er, at de fleste speditører de går ud med prisstigninger her i Q4, som selvfølgelig kan gøre noget. Det har nok ikke så meget påvirkning på Q4-tallene, fordi typisk så når man kommer ud med de her prisstigninger, jamen, så er det til de nye kontrakter, man laver ind i det nye år. Så det vil være mere en Q1, Q2 ting i 2026, at vi ligesom ser en positiv påvirkning der. Så må vi se, hvad der sker. Altså, der var også prisstigninger i Q4 2024, men det blev hurtigt udkonkurreret i løbet af 2025, simpelthen fordi, at der ikke var en efterspørgsel til at gribe de her prisstigninger. Så det kan godt være, at man får dem igennem til at starte med, men så vil
kunderne spille speditørerne ud mod hinanden, og til sidst vil du komme tilbage på en anden form for ligevægt. Det kan også sagtens være, at det sker i 2026. Dog så er der også ret mange ting, der sker i Europa, som kunne tyde på, at der måske kommer lidt mere efterspørgsel. Det kunne blandt andet være det, vi ser i Tyskland med en infrastrukturpakke, med en løftning af gældsloftet og flere penge, der skal bruges militært. Det vil alt andet lige få en masse sådan, industrier til at skulle flytte en masse gods rundt. Det er jo sjovt nok det, vi lever af. Og i sidste ende, jamen, så de her medarbejdere, der arbejder på de her fabrikker, de skal også have løn, og de kan gå ud og bruge penge i samfundet efterfølgende. Så det vil være en positiv spiral, som vi kan køre med på forhåbentlig, når vi ser de her penge blive brugt. Jeg tror, man har gået i lang tid, i hvert fald her i 2025, forventet, at de penge snart skulle komme og blive brugt i samfundet, så vi kunne se den her forbedring i volumerne. Men det er ikke sket endnu, så nu venter vi stadigvæk, og så må vi se, om det bliver en 2026-ting. Men det er i hvert fald det, man håber på, når man er landevejsspeditør. På næste slide, der ser vi vores luft- og sødivision, som man skal huske er en ret umoden division i NTG-regi. Det er stadigvæk en forholdsvis ny division, hvor man sidste år fik implementeret et nyt IT-system, CargoWise, som også bliver brugt af mange af vores store konkurrenter. Og det har været nyt for rigtig mange medarbejdere at skulle bruge det. Og derudover så arbejder vi kontinuerligt på at forbedre de processer, vi har i systemet, og den måde, man håndterer luftfragt på, for at kunne standardisere mere på tværs af divisionen, og sørge for, at vi for eksempel ved, hvor mange container har vi flyttet med de forskellige rederier, så vi kan bruge det i vores forhandlinger mod rederierne for at få bedre rater. Så der sker en masse spændende ting, så du har ligesom en masse omkostninger at gå ind for at skabe det her fundament i divisionen, men den benefit, der kommer fra det, vil man først se komme i løbet af fremtidige kvartaler, fordi at man ligesom hele tiden skal gøre tingene bedre og bedre og bedre. Der er en masse change management i den proces, man er i gang i. Så hvis man sammenligner os med nogle af de større konkurrenter på luft og sø, så kan man godt sige, så underperformer vi i hvert fald i forhold til det, vi kan tjene per sending, som vi laver i vores luft- og sø-division. Men altså på den anden side, så har vi også en ret stærk salgsorganisation i vores luft og sø, så det er jo også derfor, man kan se, at for eksempel vores bruttofortjeneste stiger på kvartalet. Det er fordi, at vi er ret gode til at sælge. Vi skal bare forbedre den måde, at vi håndterer vores volumen på internt i organisationen. Og det er jeg ret sikker på, at med den nye strategi og de ting, der er blevet lagt for dagen, så vil vi også over tid se, at marginerne de vil blive bedre og bedre i den her division. Men i forhold til landevejstransporten, så har markedet i luft og sø været en smule bedre. Dog har vi set med tarifferne fra USA specielt, at der har været ret meget volatilitet i markedet, og det er ikke noget, der har været positivt for os. Fordi vi stadigvæk er en lille speditør, og som servicerer små kunder, så er der mange af de her kunder, som måske lige tænker en ekstra gang, inden de vælger at lave den her bestilling fra Kina, i modsætning til de helt store Nike eller Amazon, som ved, at uanset hvad der sker, så vil der stadig være produkter, man skal sælge til det lokale marked i USA, så de laver stadigvæk bestillingerne og fylder deres varehus op. Og så i forhold til det marked, vi kigger ind i, så har vi set en masse kapacitet komme ind i markedet, især på søfragt, som gør, at raterne de nok kommer til at være lave i en længere periode, hvilket selvfølgelig også har en negativ indflydelse på den omsætning, vi kan generere. For os så er det en viderefakturering i forhold til raterne, så det har selvfølgelig en positiv impact på vores bruttofortjeneste eller bruttomargin, men på den anden side så er det også svært at få den mark op igennem, som vi typisk tager, hvis raterne bliver alt for lave, fordi så bliver vores mark opdelt en for stor del af raterne. Så derfor så vil det sandsynligvis også have en negativ indflydelse på vores bruttofortjeneste. I modsætning så i luftfragt, det er lidt mere stabilt. Raterne er lidt lavere end sidste år, volumen er lidt højere end sidste år, men alt i alt så styrer de kapaciteten bedre på det marked, end de gør på søfragtsmarkedet. Hvis vi hopper videre til næste slide, til vores key figures, som vi kalder dem, så kan vi se, at vores nettobærende gæld er steget, og det er jo fordi, at vi har lavet opkøbet af DTK og 6 andre opkøb inden for de sidste 15 måneder.
Så vi har en forholdsvis høj gæld på nuværende tidspunkt. Vi har en gældsfaktor på 2,8, som vi selvfølgelig gerne vil have ned. Vi har en politik om at ligge under 3, men vi kan faktisk gå op til 3,5, hvis vi finder de rigtige opkøb. Men den var så faktisk 3 i Q2, så nu er vi nede på 3,8, og langsomt vil vi gerne barbere noget af den her gæld af, så vi kommer ned omkring de 2,5, hvor vi føler os lidt mere trygge, og det giver os noget rum til at kunne gå ud og lave nogle større opkøb, hvis det er det, vi har lyst til, og der er nogle muligheder ude på markedet. Og selvfølgelig, hvis den kommer lavt nok ned, og der ikke er nogen muligheder, jamen, så benytter vi os også af aktietilbagekøb som en måde at allokere kapital ud til vores investorer. Og så bruger vi selvfølgelig også vores aktier, som vi køber til vores partnerskabsmodel, hvor vi jo bytter de her gruppeaktier for ejerandel i datterselskaberne for de partnere, som måske skal på pension eller har fået en anden rolle i NTG og ikke længere skal være operationelle. Så har de mulighed for ligesom at lave det byt over en 5-årig periode, hvis det er det, de har lyst til. Og så det sidste slide, jeg har med, jamen det er egentlig bare en tak for den her gang slide, som har Noah og min e-mailadresse på. Det er ir@ntg.com, hvor I selvfølgelig altid er velkommen til at skrive, hvis I har nogle spørgsmål. Og derudover så har vi indsat den nye finansielle kalender for næste år, så I ved hvornår at årsrapporten kommer ud, og hvornår vores kvartalsmeddelelse kommer ud i næste år. Men som sagt, giv os endelig noget feedback, hvis I har noget. Vi vil rigtig gerne forbedre det her produkt og forbedre den her præsentation, så I også føler jer informeret, og I ved, om NTG eventuelt er noget for jer eller ej. Og så håber jeg, I vil se med næste gang. Tak for denne gang. Hej hej.